Puh, det er blevet koldt. Her i sidste uge, der havde jeg to par, som fortalte mig om forskellen på den parterapi, jeg laver, og det, de havde oplevet før. Den ene fortæller, at parterapeuten havde lavet dem sidde og skændes, så det bragede, og parterapeuten havde bare siddet og lyttet. Og da de så ligesom var færdige, så siger parterapeuten, har I fået raset ud? Og det kommer ikke til at ske i min parterapi. Det andet par sagde, at de havde oplevet flere gange, at når de kørte hjem i bilen, så var der isen eller tavshed. Altså, de har ikke fundet hinanden. Det mener jeg heller ikke, at nogen er sket hos mine par, fordi jeg er meget opmærksom på at lære parret nogle konkrete værktøjer til, at de kan få parforholdet og kærligheden til at fungere. At det handler om at finde respekten for hinanden. Det handler om at blive i stand til at høre hinanden, forstå hinanden og føle sig hørt og forstået af partneren. Jeg er til at begynde med i parterapien meget, meget styrende. Fordi ofte så oplever jeg, at når folk de kommer til mig, så er det fordi deres liv og parforhold de er i kaos. Så de har brug for noget guidance, de har brug for en fast hånd, der kan fortælle dem, sådan og sådan her skal det være. Det er det, I skal gøre. Jeg laver også kun forløb, for jeg opdagede det ikke nok bare at komme en enkelt gang eller tre, og så regne med, at det er nok. Det er tilstrækkeligt, for det er det som regel ikke. Det er det faktisk aldrig. Det er et spørgsmål om at få noget bevidstgørelse af nogle ting, der er, som ikke fungerer. Og derefter er der noget færdighedslæring. Simpelthen, altså, det er nogle konkrete værktøjer, der skal læres. Nogle nye strategier, man skal have for at få noget andet i livet. Og til sidst, så skal det grundfæste som vaner. Det er ikke nok bare at tænke, det lyder sørme fornuftigt, det her. Det går vi hjem og gør, og så sker der ikke en pind. Det er meget hands-on hos mig. Det er meget konkret. Det er meget virksomt. Altså, jeg har fundet ud af, at det er effektivt, det her. Altså nu her i 2017, der har jeg haft over 10.000 psykoterapi-timer, så jeg vil nok efterhånden kalde mig seniorterapeut. Og de seneste 10 år har jeg haft flere end 250 par i min klinik, så jeg har ligesom fundet ud af, hvad der virker og hvad der ikke virker. Og jeg kan se på de par, der vender tilbage, at det der er succes med det, jeg laver. Folk de finder sammen. Så det er meget konkret, det er meget styrende, jeg er meget organisatorisk, jeg er for styr på nogle ting i parforholdet. Og så efterhånden i forløbet trækker jeg mig længere og længere tilbage og lader parret finde ud af tingene selv. Således at de selv bliver i stand til at løse deres egne problemer. Hvem kan dem ikke løse for dem? Men jeg kan hjælpe dem med at blive god til at løse deres egne problemer. Og det er til gengæld godt. Så det var nok nogle af måderne, at min parterapi adskiller sig fra andre parterapeuters måde at gribe tingene an på. Der er ikke noget vejen med nogen. Men for nogen, der passer min måde bare, det passer dem simpelthen bedre, at det skal være sådan en fast hånd, og der skal være nogle konkrete værktøjer. Andre vil hellere have noget andet, og det er jo helt okay. Alt er i orden. Jeg har bare lige beskrevet den måde, jeg gør det på.